holde en gang ind mod midten, og så til sidst. Glem den anden ud til siden her. Prøv at stramme det helt godt ud, så du får en fornemmelse af, hvor stort det er. Det er det første indtryk, hvor meget det fylder i på jorden. Så der hvor I kommer hen og skal have sat teltet op, der kan I jo lige kigge på området og så sige, kan det være her? Og når snørene de kommer ud, så tager de altså næsten 1,5 meter længere rundt om hele øjet. Er det for stort? Så er det stingerne. Prøv at tage stikker ud af posten for at få et overblik over dem. Så kig nu på de stænger. Nå, de er samlet. Hvad kan I ellers se på stængerne? De er lille. Hvad mere? Hvad? Hvad mere? Er de alle sammen lille? Nej, der er en rød. Rød. Der er en rød. Okay, så en skiller sig ud fra. Er der andre, der skiller sig ud? Ja, hvis I kigger på teltet, så er der farve. Nå. Blå. Og. Åh, det er en mand. Der var en, der var rød, sagde I, ikke også? Jo. Prøv ind. Samarbejdet går også ud på, at... Ja, jeg har aldrig gjort det. Det er derfor, jeg siger, det der med at rejse til bilen, der, det er bare så lang tid. Det er ligesom en åbning der. Ja. Så skal bare igennem. Jeg tager fat på den anden side. Og det er samarbejdet, det kommer igennem. For en står sådan stille og roligt nok, det er ikke. En holder du, så går det lidt. Jeg har lidt der, vi står der flat. Du må holde tjekken. Du må holde tjekken. Sådan for en time siden, der kunne jeg hørt meget bedre. Ja. Og hvis I starten bare kører den ind igennem, og så ligger stangen nede. Og I kan måske allerede fornemme det, at det er dem her. Ja. Der var en, der var blå, ikke også? Men fidusen er også, at man behøver ikke at samle hele stangen, før man kører det ind. Nej. Men ligesom hun kan stå helt derude, ikke også, med hvert enkelt led. Og hver gang hun skubber et led ind, så går hun lige til klik, og så skubber hun næste ind. Så I behøver ikke at have hele stangen. I havde fat i en sor. Ja. Nej, fordi jo, den røde har I på en helt røde. Der er helt blå. Der er helt blå hernede. Og de andre, de er sorte. Det er det, vi går igennem her. Thank you.
sætte sig hen, og så holde enden nede i splitten, mens den anden står derovre, og så begynder jeg at presse den op til den tomme. Jeg kan vise jer det første gang. Hvem sidder derovre og holder imod? Du kan godt slippe den der med svinget, du står og holder den der bule her. Okay, det kan blive gammel. Så holder du mig næsten lidt der. Fordi, slip den der, den har sådan en. Sådan der, og så begynder du at presse resten af stangen ind. Sådan så den buer ligesom sådan her. Du skal ikke trække i fingeren. Du kan ikke presse i stangen. Det er der, ikke også? Så tager du fat på inden der, og finder splitten ned.
slippe den her, så skal man lige. Og så ser du, du kan få enden bøjet godt op, så du kan få slippet ned i. Voilà. Og så læner den sig ind, så den kan få den her. Melissa, næste. Og når det blæser, ikke? Så kan I ikke stå og holde den her. Derfor så bare læg dem ned, hvis det blæser. Are you ready? Yes, sir. Simpelthen. Hvis man står og kigger på hinanden deroppe, så er det meget lang tid at rejse. Tænker du meget? Hvad er så er det egentlig at tage fat i bunden igen. Så nu skal I bare en kan stå og holde de her tre. Ja. Den første sektion, det er sådan set, hvor vi har indgangen med også. Så tager vi lige nogle pløkker. Så starter I med de første hjørner. Gummihammer med, så jeg kan slå dem ned i jorden og over. Det bliver sgu sjovt. Og Sofie, du har gjort det rigtigt. Split den. Ikke fra. Så den vej her, så kommer den ud. Så får den lige op. Sørg for, at det første hjørne, eller kant her, den er nogenlunde stram, uden at være overstram, det vil sige. So good. Så kan I gætte, hvad det næste skal være. Der står den første allerede, ikke også? Og det stykke her. Så hopper den af luft. Så er det egentlig bare lige lidt. Så ligger den klar, den der. Træt ud, Sofie. Det er slet ikke. Det er slet ikke, fordi det er rigtig godt. Vi skal have den op igen. Gæt hvad næste er. 1, 2, 3. Pløkker. Flere pløkker. Skal vi tage den der? Bare tage den der. Bare tage den der. Nu skal du lige trække den ud jo. Så den er lige. Løft stangen. Løft stangen og stræk det hele ud. Yes. Det er derfor en, der står og holder, kan allerede begynde at løfte den lidt op og trække. Du skal lige have den rettet ud. Lisa, prøv at se her. Det er en bure jo. Der er jo ikke stram. Jeg prøver bare lidt at løfte. Sådan der. Så
kommer op og sætter pløkkerne i, at de banker dem helt ned til jorden, så det gør nemt med banken rundt og sætte foden op i dem, når de stikker op i jorden. Ja. Jeg skal lige sættes ned i et håndstik. Nej, det behøver vi ikke. Jeg er veluvildet i morgen. Prøv lige at høre musikken derovre. Prøv lige at høre musikken. Hvor er det så siden ude her? Jeg tænker med på, at de stramme må lide. Fordi så har jeg kun fordi man stinger på den til at stå her på danske steder. Og så bruger så plukker i der, så vi har nogenlunde fyr. Det er det der med at få dem til at se, at de kan hjælpe hinanden, i stedet for at den ene står og kigger på den anden hjørne, det er de mister til. Det er bare et ondstil, det er den værste for dig. Det er der har vi vist regn ondstil. Er det regn ondstil? Det skal nok holde til. Hvis I sætter det rigtigt op, så er det regntæt i op til en uge. Vi har et par bøger. Hvad? Ja. En par bøger. Par bøger? Godt. Så ser jeg, nu sidder vi i bilen. Og hvis I kan, hvis I allerede kan se, at hvis den står sådan der, så forkert, så har I simpelthen for kort afstand mellem bøgerne her, så er det en område. Fordi jeg skal gerne sige, at det er stramt, så vandet der driver af. Det næste er så, at man sætter de der, man ser lige her holder her, hele vejen rundt, ikke også? Ja, det må jeg bare gøre noget til. Ja, det er det næste, når først stænger, de står der og tilbyder med pløkkerne på bunden. Det er så bare at sætte dem op på. Yes. Hvad skal de her så til? Det er til sidst. Yeah.
tider er det egentlig den sidste bue. Fronten her. Den får sådan en busdag. Den skal ind i. Det kan ikke holde særlig meget i den her. Det er sådan, hvis vi vil stå og holde, så er det egentlig bare for at holde her, mens jeg giver den igen. Jeg skal ned i den der, ligesom på de andre. Men vi behøver ikke. Nu står Sofie modsat ned i holderen der. Er det ikke? Er det ikke? Ja. Så har vi lyst til at sige. Nej, det var Sofie, der gjorde det herovre fra. Du skal bare have den ned i holderen dernede. Og når den er der, så springer den nye vej ind. Godt. Nu har vi jo åbning. Vi har den her. Nu bliver jeg forvirret, fordi den skal se i en holder, som er der. Nå, derinde er den. Vi synes nok. Vi kan se. Den klips her. Den er fra en bibel ud der. Ja. Der. Den der skal starte med at stå ud i nu. Så hvis en står og holder den fast derinde. Ja, så gør vi det. Ja, så skubber vi ind i. Og så. Nå. Jeg bliver sådan en flov, og jeg er mere fedt med det. Det er godt, at din mor filmer. Hvis det begynder at regne, så kan jeg bare stå herude i tværvejr. Så kan jeg også se, om I, om I kan gøre det så hurtigt, når I nu skal. Det gør vi ikke. Vi skal nok lige have det øvelse. Godt. Det var stængerne. Og I kan se, at hvis jeg står med de her gode snore nu og trækker herop af og trækker og kigger ned langs med, så kan jeg faktisk trække lige til. De her to her, dem skal jeg bruge kræfter på at finde ud af, hvordan vi sætter det godt. Og I kan også se, når indgangen, der er to indgange til det. Hvis det er en om fra siden af, så er det en her. I bruger sikkert indgangen her. Så har I de gule efterspænder. Undskyld, de hvide. Og det er sådan en fix mekanisme. Hvis jeg løsner den sådan her skrå, så slider I den bare ned. På den måde så gør I den længere. Meget lang, meget lang. Og jeg plejer faktisk sådan at have en,
at jeg så slipper den, og så spænder den. Og det er lidt elastisk af dem her. Men igen, så kigger jeg ned og til det, og så ser jeg, hvordan skal være. Og trækker. Ja. Og så sætter jeg den ind i den pløk. Når der er gået en dag, eller det har regnet, eller noget som helst, så er snoren, den er sådan her. Det går, det står og giver til. Så kan jeg lige gå ud og så stramme den igen. Men prøv at give mig en pløk, Sofie. Prøv at gøre det samme over på den der side, Lise. Men du kommer jo, hvis du for eksempel trækker for langt, så er snoren for langt. Hvad gør du så? Du ved at tage den op. Ja. Ja, det var bare en idé, jeg havde med. Er det sådan her så? Ja. Indtil du finder ud af, hvor langt den skal ud. Og så tager du en pløk med i hånden. Og så igen, så kigger du ned langs med. Der er den stram. Yes. Det er svært at kigge over i tæppet, men ikke er så langt. Det er for langt ud, ikke også? Det her. Men du skal ikke prøve at holde den der. Ja. Fordi hun skal have, hun skal se, om det hele det, det trækker i selv dernede af. Ja, det er. Når det skal trække i selv? Hvis der er. Jo mere jeg tager fat på den her, trækker frem og prøver så her. Vil du tage det, det gør? Ja. Nej, det, de er de fire vigtigste snore. Det er to forrest og to bagerst. Ja. Og hvis den stadig ikke er for langt ude eller et eller andet, det gør også, ja, så korter vi den af heroppe. Og du sætter dem igen lige ned, i stedet for at gøre dem skrå. Nå, lige ned. Det er stadigvæk lige. Kom så her. Nej, kom herned. Jeg kan holde snoren, så den er holdt pløk med den her, ikke også? Og hvis snoren kommer her, så sætter jeg den sådan set skrå ned, sådan der. Ja, så den er også let at presse ned af. Når den er der, så holder den dobbelt så godt. Prøv at se her. Jeg vil ikke begynde at sætte alle snorene ud, men det er det, I skal. Når jeg sætter klemmerne på, ikke også? Så dem her, de er bare bundet pænt op med en lille velcro-ting her. Sådan der. Og de skal faktisk løsnes op, og det er samme som de snore der, skal de ud til siden. Og når I camperer i en uge, som I gør, så skal de her på. Havde det været en enkelt overnatning, så havde det været okay, hvis det ikke havde blæst. Så, og det her, det er en stormsikring. Hvis selv ved en storm, der står der så stille, så... Så det var egentlig det. Og det er ikke så svært, ikke?